Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi se Rema 1000's tilbudsavis. Ja, Jeg har Gorm med i dag. vi er i uge 15. I uge Vi 15 har ser vi fra den 7. april, det var i går. til den Ja, 11. april. ja. Så den nye uge, vi er begyndt på ham. Det er lige efter påske. Ja, der er noget, det er en god pris til en kaffe. Der er kaffe, men det er maks 6 stykker per kunde Ja, per dag. Men det betyder, at den her uge her, der kan du nå at købe, det er vel 42. ja, 42 kaffe. Det er billigt nok, hvis man kan nå det, men ellers er det ikke det her, vil jeg sige. Så kan du også købe noget. Der er faktisk et godt tilbud på noget hakket grisekød. Ja, gris og høne, der er. Det er Der står meget der billigt. også maks 6 stykker per kunde per dag. Ja, Så har vi 1 kilo gulerødder, det er for en 5'er. Dem må du købe så mange af, du har lyst til. Og der er nogle pasta. landmænd Med også 6 stykker per variant per kunde per dag. 6 stykker per variant. Og så kan man købe 12 af en af 6 af hver. 20 kroner kilo. Ja, Og kyllingekød. noget kylling. Og så er der laks. Det er også 6 stykker per kunde per dag. Mørbrad dansk gris 29,95. Netlands typisk på kæresteg. Der er halv kilo. Så der er gris. En pålægsmix. Altså det er billigt, men det er ikke lige så billigt som en pålægsmix. Og du får heller ikke lige så meget ud af den. Det er altså også vildt, det er 3 hjerter dyrevelfærd. Det tror jeg sgu ikke. Nej. Nej, kan du ikke lige finde et billede inden for... Jo. Lav lige noget ambience. Ja. Det er det her 3 stjerner i dyrevelfærd. Hvor fandt der? Nå, der, ja. Okay, det er bare noget gris. Gris, ja. Ja. Det er faktisk ret godt billigt i forhold til dyrevelfærd. Mhm. Og nemt og grønt, en opskrift. Hvad er det? Asparges med Hvad laver asparges? pank for ron til 4 personer. Det vil altså sige, at hvis man er 4 personer, så kan man lave pank på ron. Det er en billig varm ret til 17 kroner. Det er en... Så er direkte på fryseren. Der er noget carbonara og nogle bolognese. Det er faktisk meget fint billigt, ja. Så hvis man ikke gider... Det er sådan, vi må... jeg sender lige et billede til Matt af den her side. Ja. Nå. Jamen, det var alt det på frost, ja. Og så er der... Ja, en grønne slagter. Den... En grønne slagter, ja. Bacon på steg. Hvad er det? Paté? 12 kroner for til. Paté fra Belgien. 48 kroner kiloet. Mhm. Og pålæg også. Og frikadeller også. Og Tun og hønse og skinkesalat. tun og høns og skink. Så er der noget discount. Meget mere discount. Ja, Marabou. Det er fint. Marabou-kage. Pinsabrød. Parinelli eller? Nå, 6 kroner for en corny. Økologi. Og økologiske æg for 30 kroner. Det er jo meget fint. Ja. Og så er der noget brus og sådan noget. Noget brus. Økobrus og Mormad. ja, grød. Nøglehul. Ja. Ja. Ja, der er en laks. Laks og skinke. Laks og skink. Meget mere udvalg. Og kage. Og is. Det er ved at blive istid igen. Og det er ved at blive sommer. Alt skal indeholde protein nu til dags. Ja, det er bare for meget. Det er Riskaj. Rigsret. Nudel eller rigsret.
Rest. Wow, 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 wow. Og der er pango til 12 kroner. Ja. Og der er baby. Det bliver til kalkunmanden. Humble turkey. Så ringringen. Til rengøringen. Holdplanter. Der er sengetøj. Der er blomster. Det der... Nej, kan du ikke gå tilbage? Gå lige tilbage. Jo. De der vandslanger, de er ret smarte faktisk. De udvider sig jo. Kan tilføje til din indkøbsliste. Der er 8 18 til 32 meter, det er en stor forskel. Ja, det er meget stort. Hygge til haven. Hygge til haven, ja. Nogle kasser og nogle crocs. Det er meget fint, Crocs. Og så, så er der nogle krukker. 99 krukker. Og noget grill. Og spaghetti. Altså, det er jo fuldkorn spaghetti til en pris på, hvad der ellers ville være normal spaghetti. Og Modena. Og det er jo bare fedt. Modena. Medlem til aluminiumsfilet og mængderabatter. Samme lave pris for alle. Og det er fedt. Det er godt at se. En cornet. Og en colat. Og en... Modena pålæg. Det var dem, der også havde fødselsdag. No, what? Det er lidt svært at se. Ja. Det går vel godt for dem. Torsdag 9. april til og med lørdag, så der er nogle 3-dages tilbud her. Ja, det er det der weekend tilbud, de har nogle gange. Det går fra i morgen af. I Rema 1000 sovs. Rema sauce. En brun sovs på dåse. Et kastus frugtstænger. Og en sind. Og en royal til 3 kroner. Nå. Tusind tak, fordi I så med alle sammen. Vi ses i næste uge. Vi ses måske i morgen. Det god torsdag.